I en tid, hvor der er fokus på børn og unges trivsel og vores fælles folkeskole, inviterer Tænketank Danmark den fælles skole til dialog på tværs af fag, professioner, forvaltninger og politiske niveauer. Målet med denne film er at starte en dialog om, hvordan vi sammen styrker pædagogikken i skolen. Vi ønsker, at alle, der arbejder med børn og unge i den fælles skole og i deres frie tid, vil finde inspiration til at deltage i debatten. Hvordan ser det gode faglige samarbejde ud i praksis? Lærerpædagoger er i høj trivsel, når de har et stærkt samarbejde. Jeg ser det ude i, i min hverdag, hvor det stærke, det gode samarbejde mellem lærerpædagoger og, og felt, den respekt, der er for hinanden, og den er tydelig, og den er til stede, så, har, så er arbejdsmiljøet faktisk i top. Vi har utrolig mange strømninger i samfundet lige nu, der taler om inddragelse af børn, medbestemmelse, samskabelse med børn og unge, og øhm, det gælder sig på den klimafronten, det gælder sig på uddannelsesfronten, alle mulige steder. Børn og unge vil gerne høre os, og de vil gerne deltage, og jeg tror, at vi skal gå den vej. Og det kan vi ikke alene som voksne eller som lærer. Vi er nødt til at inddrage eleverne også. I det, det øjeblik, man som fagprofessionel, som lærer, som pædagog, ikke oplever sig alene i den kompleksitet. Altså det, at man er flere til også at kigge på, på genstandsfeltet. Børnene vil jo også Bidrag til forskellige erfaringer, altså i familiestrukturer for eksempel, at man ikke bare har en eller anden fast forståelse af, at det, den rigtige familie ser sådan ud. Vi ved i dag, at der er ikke nogen rigtig måde at være familie på, men hvis man ikke har noget erfaring med det selv, så kan det jo selvfølgelig være en hurdle. men i det øjeblik, man er, man er flere til at gå til, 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 til anderledeshed, eller andre måder at leve livet på, ja, så, så, så opstår der noget. Når man arbejder sammen som lærerpædagog, der, øh, der har man øh, sin profession, som man kan bidrage med. Og de to ting, når de smelter sammen, så, øh, så kan man øh, gøre noget rigtig, rigtig godt for børnenes hverdag. Men det er ikke kun lærerne og pædagogen, der skal arbejde sammen. Vi burde forandre skolen på den måde, at vi burde få PPR, vi burde få familierådgiver, vi burde få ressourcepædagoger, co teachere og alt muligt andet mænd i skolen fordi at det betyder noget. Og det betyder noget for barnet i forhold til det der med at trives. Der er jo forskning, der siger, at hvis du ikke har en god relation med de voksne i skolen, hvis du ikke har et ordentligt fællesskab at være en del af, og hvis du ikke er i flow på det, du skal lære i skolen, så kan du udvikle skoleværing og jeg synes, det er vigtigt, at vi begynder at snakke om skoletilvær frem for at arbejde med brændslukning og skoleværing. Når lærere og pædagoger i det her tilfælde har succeser, så er det typisk, fordi at de formår at tale et sprog i forhold til, hvad er det for et mål, vi har sammen. Et mål i forhold til, hvad vil vi for eksempel med den her klasse? Rigtig tit har jeg oplevet, at når det fungerer rigtig godt, så er der faktisk afstemt nogle forventninger i forhold til, hvad er det også, vi går ind til, hvad er det for en opgave, vi skal løse, hvad er det for en undervisning, vi vil praktisere, men hvad er det også, selvfølgelig også for en pædagogik, vi vil have med her. Hvordan sikrer vi trivslen i klassefællesskabet i forhold til, at alle børn øh, føler sig som en del af klassefællesskabet, men at klassefællesskabet også repræsenterer et, øh, et felt, hvor øh, læreren så i virkeligheden kan komme igennem med sin undervisning? I virkeligheden, så tænker jeg, at der kunne måske også være basis for en øh, ny fortolkning af det, vi laver. Fordi vi taler jo alle sammen om, lige for tiden, det gælder fonde, civilsamfundsorganisationer, NGO'er, politikere osv. Vi taler alle sammen om, at vi har brug for systemiske forandringer. Og vi går og venter ligesom på, hvem kommer med de vise sten? Hvor kommer de her omkaldfattrende systemiske forandringer fra? Mens vi venter på dem, så lapper vi jo lidt her og lidt der. Vi laver trivselsaktiviteter, vi laver antimobbeprogrammer osv. Men, men vi går ikke ind og kigger på selve kernen, synes jeg. Det kunne være på makrokernen, som var samfundsmæssigt. Det kunne være mikrokernen, som for eksempel er skolerne, men også institutionerne, fordi pædagogik er jo ikke kun i skoler, det er jo også i institutioner. Så hvad kan vi gøre i virkeligheden for at tænke det lidt anderledes? Det er jo ikke kun de fysiske rammer og den måde, vi bygger skolerne på, der er afgørende. Det er også den måde, vi arbejder på i klasselokalet. Du kan læse mere på tænketankdanmark.dk